Jeg har lyttet meget til rockmusik, tror jeg, i mine unge dage. Eller det gør jeg sådan set stadigvæk, men det er sådan ligesom der startede ud. Med, altså, det er nok mest noget, altså Oasis og Nirvana har jeg virkelig hørt meget af, sådan der var, det ved jeg ikke, 12, 13, 14, 15 måske. Sådan der var jeg, og så er det som om, jeg er blevet lidt blødere i det med årene, og gået lidt mere over til sådan nogle lidt sådan 70'er og 80'er ting, og sådan i en lidt mere sådan poppet afdeling, og der kommer nogle lidt flere sådan synthesizers og keyboards indover, i stedet for bare guitar, trommer, bass og sådan noget. Har du ikke et band, altså i sådan teenageårene? Jo, men det er mest nogle ungdomsskolebands, hvor man spillede Red Hot Chili Peppers og Metallica og sådan noget. Men jeg tror, at det, som vi ligesom er mødtes lidt omkring, det er mest nogle 70'er ting. Især en, der hedder Todd Rundgren, vil man måske sige, som har lavet en plade, der hedder Something Anything fra sådan starten af 70'erne, hvor der er især 2 numre, 1 nummer, I Saw That Light, ja, og det er sådan, Slow Me, som er nogle numre, vi har hørt sammen, og tænkte sådan, det var virkelig fedt, fordi vi skulle lige lidt tune ind på hinanden. Jeg tror, at Jack er lidt sådan, det man kan kalde en popdreng måske, på nogle punkter. Eller sådan, vi kommer lidt 2 forskellige steder frem, men jeg tror, det er lidt der, vi sådan er mødes, vil jeg sige. Mm. Ja. Jamen, jeg er meget enig. Men eller sådan, jeg tror i forhold til det der med at Anders, han sådan har været sådan en rockdreng der, eller sådan, jeg bare, eller sådan lige siden jeg startede med at spille musik sådan i slutningen af 90'erne, eller sådan, der var det bare sådan, jeg bevægede mig rigtig meget mellem forskellige genrer, eller sådan så. Jeg kan huske, at jeg startede med ligesom at være en del af sådan en technogruppe, hvor vi hang ret meget ude i Lystrup og sådan kørte på scooter og sådan hørte dårligt sådan noget trance og techno og sådan ret tramperagtigt. Og så lige pludselig bevægede jeg mig over i sådan lidt et hiphop miljø, eller sådan, hvor vi havde sådan freestyle battles og sådan, og så til sidst, eller ikke til sidst, men så på efterskolen så begyndte jeg sådan at bevæge mig lidt inden for sådan reggae, så på den måde sådan hele tiden bevægede mig, eller sådan, og så rock, med altså indie rock og hele det der Arctic Monkeys, Franz Ferdinand show, der var, eller sådan, og så nu her er det blevet sådan mere pop, og sådan meget, ja, det er rigtig sådan 70'er-80'er inspireret pop. Det er meget den, vi sådan. Det er der, jeg endte, og det er der, vi ligesom mødte hinanden på en måde. Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror egentlig, det er mange gange, hvor man sådan, altså har et bestemt nummer, som man sådan prøver at lave en ny sang ud fra. Eller sådan, det er tit et godt udgangspunkt, hvis man ikke lige sådan ved, hvor man lige skal, hvilken retning man lige skal gå i. Eller sådan, det er altid meget fedt ligesom at sådan have et nummer eller et par numre eller noget andet, hvor man er, altså lidt prøver sådan, eller meget sådan prøver at efterligne, og det bliver alligevel aldrig rigtig det samme som det nummer, men altså man kan sagtens gøre det, uden at det sådan bliver helt sådan, det er lidt off, ja. Altså, men det er tit et godt sådan sted at starte, ja, i hvert fald. Det er meget det der sådan stjæl med stil, ikke? Eller det er i hvert fald sådan, har det fungeret det meget i starten, det der med at eller sådan, så sendte vi sådan numre til hinanden og sådan prøvede at indspore os. Og så sådan, okay, eller sådan, og nærmest så bare stjæle akkorderne, eller måske nogle lyde fra nogle af de numre der, og så bygge videre på det. Det på en eller anden måde, så det bliver sgu altid ens eget, fordi man har jo bare sit eget bagkatalog på en eller anden måde. Og så er der også bare generelt også meget sådan gear. Altså det der med, ja, sådan, hvad for noget gear der er til rådighed, ikke? Eller sådan, så købte jeg for eksempel en Juno 106, sådan 80'er synthesizer, eller sådan, og så den synes jeg bare lød fucking nice, eller sådan, og så endte, eller sådan, så påvirkede det jo selvfølgelig vores lyd helt vildt meget, eller sådan, og det er jo fordi vi så har hørt rigtig meget 80'er musik, ikke? Så sådan meget naturligt udvikler det så egentlig bare. Ja. Ja, jeg er faktisk ret meget engageret egentlig, også hvad der sådan lige, om der er et studie til rådighed, eller om på hvilken måde det ligesom, tingene bliver indspillet på, altså, fordi man, ja, folk som bare fikser det hele på computeren med nogle samples og trommemaskinen og midi-keyboard, eller om man ligesom indspiller alting med sådan band eller sådan en analog gear, altså det er tit, at det også spiller en rolle, men det er tit en fordel, eller en meget godt sådan benspænd og sådan arbejde ud fra. Fordi, eller så er der ligesom en fast ramme, eller så bliver man nødt til at gøre et andet med det, man har, i stedet for, at alt ligesom er til rådighed. Det tror jeg er meget fedt. Altså. Ja. Ja. Vi arbejder rigtig meget i sådan, altså melankoli, men eller sådan, og det også det er vores EP, som ja, den eller måde bevæger sig meget ind i det sådan det melankoli, men stadig med en eller anden form for håb, sådan lidt fjernt håb, ikke? Eller sådan så og på en eller anden måde, så jeg tror vi har begge været meget draget af sådan faktisk meget sådan klassiske numre, altså sådan meget sådan altså gode håndværksmæssige klassiske sange, altså Lennon og altså sådan nogle helt basic gode sange, ikke? Eller sådan, og det tror jeg også lidt, at sådan, det kan man godt mærke i vores sange også, at der er sådan på en eller anden måde lidt en tidløshed i dem, ikke? Samtidig med, at vi også prøver at være sådan ret progressive i måden at måske at lave et udtryk på, eller at sige noget, eller at producere noget på, eller sådan, så det, ja. Jeg ved ikke, om du har... Eller jo, det tror jeg. Og det er heller ikke fordi, at det er sådan... Fordi vi sådan skal opfinde den dybe tallerken sådan rent lyrisk eller noget i den stil, eller det er meget sådan det samlede udtryk, eller sådan at så længe det hele ligesom giver mening samlet, så er det... Ja. Jeg tror også, det er det der med sådan det simple. Eller sådan, vi er begge to ret sådan store suckers for... at sige ting simpelt, men hvis man gør det på den rigtige måde, eller sådan, det vi føler er den rigtige måde, så kan det virke meget stærkere på en eller anden måde, end hele tiden at pakke det ind i fucking metaforer og billedsprog hele tiden, eller sådan. Jeg synes sgu nogle gange at sige ting direkte, som kan virke ret banale, det kan faktisk virke stærkest. Ja.